Så du kan se speeder og bremse. Det virker lidt. Godt. Husk at have fat på tøjlen, når du rydder frem også. Op og sidde. Ja, lige så stille tilbage. Ja, lidt mere forbindelse, så tøjlen ikke slipper. Hele tiden kan mærke hendes mund. Du skal ikke give den gas, vel? Ej, fornemmelsen lige rykker sig for hjælpen. Godt der, Rikke. Rigtig. Og stille og roligt op i overkommen, så. Godt. Lidt frem igen. Ikke noget frem, før den har givet, sænket tempoet lidt. Rigtig. Super der. Det bliver rigtig sjovt, den der, når den kan bære det lidt, ikke? Så kan den altså komme til at trave det i vildt. Og sidste gang skifter du vejsted.